Jamen, jeg hedder Lars Eiskær, og jeg er ejer af Restaurant 1 i Aarhus. Vi stiller op til DM i hotdog. Vi har valgt at deltage på grund af, at alt går til velgørenhed. Jeg har egentlig ikke været primus motor på det. Det har været to kokkelever, der hedder Nico og Philip. Ambitionen er at sælge flest. Der er jo to vindere. Der er den bedste hotdog, og der er dem, der har doneret flest penge. Vi vil gerne donere flest penge. Vi var på restauranten til klokken 2 i nat og lavede brød og rallies. Hvad siger tiden? 27. Tak. 27. Tiden er knap i takt med, at de 8 hotdogs skal præsenteres for det kredsende dommerpanel, der blandt andet består af Nikolaj Vammen og Umut Sakaya. Hej der, guys. Hey, det er nu. Hotdogsene bliver bedømt på 3 kriterier, hvor smag vægter højst, men også præstation og innovation spiller ind. Salsiccia-pølse, jeg lavede, med sprødt kyllingeskind. Egentlig så er det en rå fars, at der bliver stegt. Så har vi så tilføjet, salvie og det sprøde kyllingeskind. Der er en lind kartoffelpuré med masser af olivenolie. Der er pomsouffler med Carl Johan-støv. Og så er der sådan en parmesancreme og en relish med tomat fra Osteria Velio, som ligger i Annunziata. Restaurant 1 har præsenteret deres hotdog for dommerne og har nu en time til at sælge så mange hotdogs som muligt. En hotdog koster 75 kroner, men alle pengene går ubeskåret til Together for You, en NGO, der samler ind til Ukraine. Båden, der samler flest penge ind, bliver kåret til Hotdog-kong. Det er titlen, der vil betyde mest for Lars. Tiden er gået. Restaurant 1 har udsolgt alle deres 400 hotdogs. Skæbnen er i dommernes hænder. Nu skal vi finde ud af, hvem der har lavet den bedste hotdog her i 2023. Restaurant 1. Efter en lang og intens dag kan Restaurant 1 kalde sig vinder af Danmarks bedste hotdog og hotdog-kongen for flest solgte hotdogs. DM i hotdog samlede i alt 192.000 kroner ind til Together for You.